Det er bare ligesom, at når grisene, når vi har dem som kæledyr, så er det bare lidt ligesom om, at jeg turer at komme tættere på dem og sådan noget. Og fordi nu er jeg ligesom blevet glad for grise. Da jeg var lille, så var jeg ikke lige så glad for dem, fordi jeg ikke ville være så tæt på dyr. Men nu, så er de jo ikke særlig store, så derfor tør jeg godt. Og så når jeg bliver større, så er de jo også vokset. Så bliver man jo også lidt glad for dem. De er på samme størrelse, måske som grisene vokser jo også. Har du nogensinde været så tæt på en gris før? Nej, aldrig. Og så filmer jeg lige hurtigt grisen. De filmer op på skærmen. Gælder bare om at få den. Ej, den her gris, den spiser stadig. Hvad synes du om, at skolen har fået grise? Jeg synes, det er rigtig hyggeligt. Så. Hvad er det bedste ved det? Jeg synes, det er, at man kan kæle med dem. De er så søde. Har du hjulpet med at gøre stalden klar i dag? Ja, det har jeg. Og vasket deres madtro? Ja. Og givet dem mad? Ja. Og hygget og nusset om dem? Ja, det har jeg. Altså. Ej, hvor er de søde. Jeg tror godt, de kan lide. Altså, man skal huske, at man ikke kun skal røbe pelsen. Man skal også ligesom komme lidt ind til hunden, så kan man. Jeg tror, den leder efter noget i din lomme. Hvad laver den anden derovre? Den spiser så meget. Den er næsten spist den hele op. Og den er mere en spisegris, end den anden er en. Men den hygger til gengæld mere end dem der. Og jeg tror også, det er derfor, at den ene er lidt tykkere end den anden. For den derovre er tyk. Og det pels, de har bare så dejligt. Og så er de lidt forskellige farver. Jeg kan godt lide den farve. Brun der, den har derovre. Og den har flotte farve. Og lige nu leder grisen efter noget i Susannes lommer. Og den er rimelig nuttet, og den er også god til at klatre op af Susanne. Jeg tror, det der tøj, det må du nok være vant til, bliver lidt beskidt. Fordi sådan nogle grise der, de kan altså godt lide noget møg og sådan noget. Sådan noget mad. For os andre er ulækre ting, som for dem med deres livretter. Det heldige med en gris er, at de får meget mad. Fordi at folk, de spiser jo hele tiden, og så må de maden ned. Og så er det jo meget godt, hvis man ligesom har sådan noget mad, man kan give her. Fordi nogle af skraldespandene måske har noget mad i, som der måske ikke længere er noget andet papir og sådan noget i. Så kan man ligesom. Og den her, hvad laver grisen nu? Den prøver hele tiden at sove. Lige nu, så tror jeg, at den sover. Den ligger oppe af Susanne. Jeg kan godt lide at grisen med. Det er næsten ligesom om den snorker.